Nej, bro. Jeg ved godt, det er underligt. Men det er ikke min gaming-kanal, jeg optager det her til. Men til De Sjove Gutter-kanalen, ikke? Det er til De Sjove Gutter. Jeg ved godt, det er lidt mærkeligt, ikke? Men jeg sidder faktisk lige nu og sidder ved Grow Garden. Men nu får I lov til at bestemme, hvad jeg skal spille. Hvad skal jeg spille? Still af Brainrot, eller så skal jeg spille Grow Garden. Og jeg sætter en afstemning på. Og ja, må vi se, hvad du bliver. Og jeg sætter en abe og banan ved Still af Brainrot. Og så sætter jeg et æble ved Grow Garden. Okay? Peace out.